Frederik tegner og fortæller. Okay, når vi nu snakker om stråling. Så alfa og beta stråling, det er partikelstråling. Så det er ting, der bevæger sig, og det er forholdsvis nemt at stoppe. Alfa stråling kan vi stoppe med et stykke papir. Beta stråling kan blive stoppet af et tyndt stykke aluminium. Men gamma stråling, det består af bølger. Elektromagnetiske bølger. Vi kommer til at snakke lidt mere om, hvad problemet er med at kalde det bølger. Men der er noget bølge i det. Og bølger har nogle egenskaber, som vi kalder bølgeegenskaberne. Først og fremmest, så når vi tænker på bølger, så tænker vi jo på bølger i havet, ikke? Og så tænker man, at det er noget, der bevæger sig. Men det er det faktisk ikke. Bølger er i stedet for energi, der bevæger sig fra et sted til et andet i et medium. Og når det er i det medium, som det nu er i, jamen så er farten konstant. Så lyden bevæger sig altid med 343 meter i sekundet i luften. Ja, det kan der sammen med temperatur, ikke? Men det er lige meget, om du løber, når du råber, eller om du går bagud, når du råber. Lyden bevæger sig lige hurtigt. Sådan er det ikke med bolde. Hvis du løber 100 km i timen, og smider en bold med 30 km i timen, så vil bolden bevæge sig 130 km i timen. Farten er konstant. Bølgerne kan reflekteres, så hvis de rammer noget, så ryger de tilbage til dig. Det kender du med lyd som et ekko. Du kender med lys fra spejl. De kan interferere. Og gå igennem hinanden. I kender, at de kan gå igennem hinanden ved, at hvis to mennesker råber af hinanden, jamen, selvom de måske kan have svært ved at høre, hvad den anden siger, så kan lyden gå igennem hinanden, så de kan høre, at den anden siger noget. Og du kan også se, hvad der er foran dig, selvom der er en, der har en lampe, der han lyser på tværs af dig, fordi at lyset stopper ikke hinanden, ikke? Interferere, det er sådan, så at når bølger de møder hinanden, så kan de enten gøre hinanden større eller mindre. Hvis bølgetop og bølgetop de møder hinanden, her er to bølger, der møder hinanden, der går sammen. Så på det tidspunkt, top og top møder hinanden, så bliver toppen dobbelt så stor. Det kalder vi positiv interferens. Top og dal kan møde hinanden, og så udligner de ligesom hinanden, og det kalder vi destruktiv interferens. Så det er nogenlunde de vigtige bølgeegenskaber. Farten er konstant, de kan reflektere, interferere, gå igennem hinanden, og så kan de selvfølgelig gå om hjørner. Så hvis du har en bølge, der kommer her, bram, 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 så kan den også bevæge sig omkring hjørnet. Det kan jeg for eksempel ikke med partikler. Hvis du skyder en partikel ned her, så går den lige ud. Bam. Gå om hjørner. Gå om hjørner. Ja. Afstanden herfra og dertil kærer vi en bølgelængde. Og hvor mange bølger, der kommer per sekund, kalder vi frekvensen. Det har vi en ligning for, hvor at vi siger, bølgelængden gange med frekvensen er lige med hastigheden. Eller hastighed er lige med bølgelængde gange frekvens. Så det kan vi bruge til, hvis vi for eksempel ved, at lyden bevæger sig med 343 meter i sekundet. Vi har et eller andet, der spiller med, der sender en frekvens afsted på 20 hertz, altså 20 bølger i sekundet.
Og så vil vi gerne finde ud af, jamen, hvor langt er bølgerne. Så dividerer vi 20 på begge sider. Det er sådan cirka 17. Ja, så lige med bølgelængden. Meter per sekund. Og bølger per sekund. Så. Så. Ja. Bølgelængden bruger vi til at beregne bølgehastighed. Hvor stor bølgen er, kan vi amplitude. Og der hvor kraftig bølgen er signalet her.